få dem en gratis hushjælp, gå på kontanthjælp. Mine damer og herrer, velfærd det er ikke noget, vi bare har. Velfærd det er noget, vi vælger. Jeg synes, det er forkert at straffe dem, der er ramt af krisen, i stedet for dem, der har skabt krisen. Mine damer og herrer, det er velfærdspolitiet. De bedes indberette, om de har et forhold, og om dette forhold indebærer, at de er sammen mere end 3 gange om ugen. Dette er nemlig ikke længere lovligt. Man mister sit selvstændige forsørgelsesgrundlag. Vi går faktisk tilbage i udvikling. Ja, mine damer og herrer, ugens tilbud, der er billig arbejdskraft i huset. De skal bare sørge for, at den ene er på kontanthjælp, så er man gratis hjemmegående og gør alt forfaldende arbejde. En solmild lørdag formiddag i marts går en gruppe utilfredse borgere gennem Odense Centrum med et budskab om, at der er råd til velfærd, hvis man vil det. De krav, der bliver stillet omkring gensidig forsørgelse, mener vi er nogle helt urimelige og meget skævvridende krav fra samfundets side. Hvorfor? Fordi det jo tydeligvis går ud over dem, der i forvejen er udsat. Altså, vi snakker om enten unge under 30, som nærmest ikke kan få tingene til at hænge sammen, fordi de får så lav en ydelse, at de knap nok kan betale deres husleje. Vi snakker om mennesker, der er syge, som ikke får færdiggjort deres sager med lægefaglig eller anden ekspertvurdering, men bare bliver parkeret uden at få nogen nødvendig behandling. Vi snakker om gamle, som ikke får hjælp, hvis de er ude for ulykker af den ene eller anden art. Det vil sige, at vi på alle mulige forskellige måder snakker om mennesker, der er udsatte. De fleste i den lille gruppe af demonstranter er arbejdsløse, dagpenge- og kontanthjælpsmodtagere og førtidspensionister, der selv har mærket de forringelser af det danske velfærdssamfund, der har fundet sted med de såkaldte reformer af dagpenge, sygedagpenge og kontanthjælp. Hvorfor har du valgt at bruge en lørdag formiddag på den her demonstration? Det har jeg jo, fordi jeg synes, det er forkert at straffe dem, der er ramt af krisen, i stedet for dem, der har skabt krisen. Og hvordan synes du, man gør det? Jamen det har de jo gjort ved at tage fra de svageste og de fattigste i samfundet og give pengene til de rige. Og hvem er de svageste i samfundet? Jamen, det er jo dem på overførselsindkomst, dem, der har mistet deres job på grund af krisen. Nu skriver vi 2014, og jeg mener, at det går jo ud over os ganske lavtlønnede folk. I dag er jo vores samfund jo indrettet sådan, så at man skal faktisk have 2 indkomster for at bo, for eksempel et ganske almindeligt hus eller i en lejlighed. Hvis man har en bil, computer og så videre, hvis vi skal have råd til at følge med i alt det, der sker i samfundet, så er der basis for, at der skal være 2 indkomster. Der er en nøje sammenhæng mellem kvinders rettigheder og vilkår, og så om vi lever i et solidarisk samfund med universelle velfærdsrettigheder, eller vi ikke gør. Hvem skal nu betale? Hvem har råd til mere? Hvem har mange penge? Jeg har ikke flere. Demonstrationen den 8. marts var arrangeret af Fyngruppen Bevar Velfærden, der har lignende brødre- og søstergrupper andre steder i landet. Og fordi demonstrationen var lagt på den 8. marts, kvindernes internationale kampdag, så var der særligt fokus på den del af kontanthjælpsreformen, der handler om den gensidige forsørgerpligt, der nu ikke kun gælder for ægtepar, men også for samlevende. En ændring, der med den forkortede dagpengeperiode i mente, truer forsørgelsesgrundlaget for mange af de, der er ramt af arbejdsløshed. Hvem har mange penge? Jeg har ikke flere. Altså det, der sker her med gensidig forsørgelse, det er jo, at reglerne er sådan indrettet, at mange vil blive presset på deres boforhold. Og det vil sige, at hvis du har et par, hvor den ene er på en eller anden form for overførselsindkomst, så bliver den anden part forpligtet til at betale til den, der er på overførselsindkomsten. Og det kan rent faktisk betyde, at det par bliver af myndighederne tvunget til at flytte fra hinanden. Og det er jo et udefra kommende krav, som ikke har noget med indbyrdes aftaler at gøre. Jeg kan sagtens forstå, at man i et forhold kan vælge at sige, nu går det ikke længere, og så vælger man i forholdet og sige, så er det slut.
det kan jeg godt forstå, og det er i sig selv smerteligt. Men her er der jo i mange tilfælde tale om par, der rent faktisk gerne vil dele dagligdag med hinanden, have et liv sammen. Det kan være, at de har børn sammen, det kan være, at de har købt hus sammen, eller det kan være, at de har investeret i lejlighed sammen, og kan så ikke klare det, fordi at indkomsten bliver reduceret med overførselsindkomsten. Mine damer og herrer, velfærd er ikke noget, vi bare har. Velfærd er noget, vi vælger. De arbejdsløse demonstranters budskab om, at der er råd til velfærd, hvis man vil det, kommer i en tid, hvor en udbredt krisebevidsthed sammen med mediebaskere om Fattig Carina og Dovne Robert har skabt en politisk stemning, hvor såkaldte reformer, der forringer vilkårene for de arbejdsløse og de udsatte, er nødvendige for at bevare det danske velfærdssamfund. Ja, men hvis det er rigtigt, hvorfor har vi så råd til skattelettelser? Virksomhederne har aldrig tjent så meget til landet. Eksporten, den er det højeste nogensinde. Konkurrenceevnen har aldrig været bedre. De lande, vi plejer at sammenligne os med, de peger faktisk på Danmark som det bedste land at drive virksomhed i. Der bliver givet skattelettelser af flere omgange, samtidig med skærer man ved de laveste indkomster og i de udsatte grupper. Så der, den kan man godt fejre bort. Vi har ingen krise. Vi har simpelthen ingen krise. Krisen består i skattelettelserne, der bliver givet til dem, der har rigeligt i forvejen. Det er jo igen en form for mytedannelse, fordi langt de fleste undersøgelser i dag også foretaget af den internationale monetære fond, som jo bestemt ikke er noget sådan venstreorienteret foretagende. Altså, deres seneste udmelding er jo, at ulighed ikke skaber vækst. Og det er altså en af de der sådan meget centrale finansielle institutioner, der melder ud, at det rent faktisk ikke hjælper noget. Så altså, hvis det er hensyn til væksten, så er det eneste rigtige, det er at skabe mere lighed, frem for at skabe mere ulighed. Hvem skal nu betale? Hvem har råd til mere? Hvem har mange penge? Jeg har ikke flere.